Er du okay? Hun gav os løsninger, så puttede han os ned på gulvet, så sparkede han os. Er du okay? Og sådan løsninger og spark, og kom med sådan en kniv i munden. Er du okay? Min mor, hun havde hul i sit hoved, på grund af min far, han slog hende med en vase i hovedet. Er du okay? Han står, og hun har spurgt mig ind i et skab. Hvis jeg kunne få et ønske til at ske, så var det jeg, en spritny BMW. Så ville jeg slette alle tegn og spor og tage hen, hvor kærligheden bor. Er du okay? Jeg tænker bare nogle gange, bare hvis jeg var der og kunne bare stoppe ham, så var han fuld. Er du okay? Han slog alt, hvad han kunne. Det sidste jeg hørte var min mor skreg. Er du okay? En dag sparkede han til min mor. Han tog min mor ved et start kniv. Er du okay? Min far han skulle med sit luftgevær efter mig og sagde sådan, jeg dræber jer også ned. Hvis jeg kunne få et ønske til at ske, så var det ej en spritny BMW. Nej, så ville jeg slette alle tegn og spor og tage hen, hvor kærligheden bor. Bare løb væk. Begyndte at græde helt vildt. Bare løb væk. Så ville jeg ønske, at det ikke var sket. Hvis jeg kunne få et ønske til at ske, så var det jeg, en spritny BMW. Det bare handler om min mor, så er det først. Så ville jeg slette alle tegn og spor og tage hen, hvor kærligheden bor. Ja, hvis jeg kunne få et ønske til at ske, så var det jeg, en spritny BMW. Så ville jeg slette alle tegn og spor og tage hen, hvor kærligheden bor. Og tage hen, hvor kærligheden bor.